Godmorgen. Tak fordi jeg er så mange. Ja. Det er Helle Løf. Hun er forfatter til den her vidunderlige bog med glimmer på. Hvis man ikke har været hen og røre ved den, så kan jeg anbefale den at prøve det. Ja. Og den handler om livet. Ja, det er rigtigt. Den handler om, det er jo ikke fyldestgørende på den måde. Jeg ved godt, at det ikke er gjort med, og vi har endda ret stor skrift, kan man sige. Og den er på, jeg ved ikke, 200 sider. Jeg ved godt, der er mere at sige om livet, end de her 200 sider. Og det kommer, jeg lover, at der kommer mere. Men det var i hvert fald, man skal jo altid starte med ligesom at løse det største problem først, af en erfaring, jeg har gjort mig. Fordi så er det tit, altså løser de andre problemer, som er afledte problemer, de løser sig så af sig selv. Og så tænker jeg på, hvad for nogle, da jeg skulle skrive det her, eller ikke skulle skrive, for jeg skulle faktisk ikke skrive det. Det er helt frivilligt, og det er ikke, fordi der har været folkekrav eller noget. Men det var mere fordi, at jeg selv havde en masse ord og tanker inde i Rødhuset, som jeg har gået rundt og sådan akkumuleret de sidste, ja, 54 år faktisk, da jeg blev født, så har jeg lov at tænke det allerede fra starten af at tænke med det her. Ja, det er faktisk. Og det er ikke kun fordi, at det billede er ikke kun med, fordi at det her tænkt, måske se, hvor sød jeg var som barn, men jeg var faktisk ret sød. Der er masser af billeder fra min barndom, som jeg ikke kunne drømme om at vise, fordi der var jeg virkelig kikset, men især på puberteten med kæmpe bonghår og meget uren hud. Men det er et billede, som er med, fordi at det også er en bog, som handler meget om det der med at være mor og blive født af en kvinde, og selv vokse op og blive en kvinde, og som så selv skal føde et barn på et tidspunkt ud af egen lille bitte tidskone, som så bliver splittet ad i atomer. Så det flere spørgsmål, skal lige gøre det her meget langt sammen. Ja. Det er fordi, så jeg tænkte, der har været nogle grundproblemer, altså ligesom der er 7 grundvitser i verden, og alt andet er bare variationer. Så er der også, tror jeg, 7 eller 50 store grundproblemer omkring at være menneske, og der tog jeg bare sådan de vigtigste, og så har jeg sådan så prøvet at elaborere over det, og meget af det er jo overlap, og meget af det er også fuldstændig for egen regning. Men det hænger sammen. Er det ikke mere, det er en egentlig overlap? Problemerne hænger jo sammen. Jo, det er gerne sådan der. Jo. På samme måde som det her svar også lige har sammen med et andet svar. Ja. Så derfor så er det jo meget, jeg prøver at skrive meget sådan i talesprog. Så derfor så er nogle af sætningerne er ultrakorte. Måske et enkelt ord, som er f.eks. stop eller nej eller af. Og så er der også nogle meget lange sætninger med masser af underordnede bisætninger, og hvor vi virkelig sidder, og vi har haft et hyr med tegnsætning, det kan vi godt indrømme. Også fordi, at jeg vil egentlig gerne have, at når jeg læser bogen, så er det lidt ligesom, hvis jeg havde, det lyder også kedeligt, hvis jeg ligesom havde sagt, kom lige og sæt mig her, eller må jeg lige sætte mig ved siden af dig, så skal jeg forklare dig noget. Gerne, fordi du selv har spurgt. Så det ikke er sådan uopfordret gode råd, for det kan man jo også godt blive træt af. Det er det jo. Det er uopfordret gode råd. Det er gode råd, som jeg gerne selv ville have haft. Nogle af dem ville jeg godt have haft som teenager, og nogle af dem ville jeg godt bare måske have haft for et år siden. Altså, så det er ikke noget med, at... Fordi selvfølgelig bliver man klogere og klogere, jo ældre man bliver, heldigvis. Så er der noget, man bliver mere og mere, som er positivt. Ikke? Fordi man kan godt sige, at der er mange ting omkring at blive ældre, som især hvis man er kvinde, som ikke er i så høj kurs, det kommer. Men så det der med at blive klogere og klogere er i hvert fald noget stærkt positivt. Og man bliver også faktisk også roligere og roligere, det kan man ikke se lige nu, men det er fordi, jeg lige har holdt i kø på motorvejen. Men man bliver også roligere og roligere. Og man bliver også rummeligere og rummeligere. Ja, det gør man selvfølgelig, fordi der skal kunne være alt det mad i det. Alt det rødvin, man også skal drikke, som folk jo kommer anstigende med, som man jo ikke selv har nogen som helst indflydelse på. Men så man bliver på den måde... Grunden til at sige det, er det fordi, at der også nogen, der spurgte, hvorfor har du skrevet det bog? Altså, hvorfor skal du tro, at du skal komme og fortælle os, hvordan vi skal leve? Det er slet ikke sådan en bog. Det er ikke et bog om, hvordan vi skal leve. Altså, det er det ikke, fordi det er der ikke nogen af, der ved. Men det er i hvert fald en bog om, det her skal du i hvert fald prøve at undgå at gøre. Jeg har været der. Jeg har lavet den grundforskning. Jeg har løbet hovedet meget hårdt ind i den mur. Jeg har blå mærker over hele kroppen. Jeg har løbet hen til de mænd.
dem, som man bare skal løbe, når man ser dem, skal man løbe den anden vej. Jeg løb direkte ind i deres seng, hvor der heller ikke var noget sengtøj på, fordi det var der ikke. Det var der jo ikke i 80'erne, det er jo et hjerteløs, der var aldrig noget sengtøj på. Jeg ved ikke, alt var krop. Det hedder Isabella farvet, ikke? Altså, det er det, når man ikke har skiftet underbukser i lang tid. Så jeg har ligesom lavet noget grundforskning omkring løbe derhen, hvor man ikke skal løbe hen. Og så skriver jeg om det, og så kan man jo selv tænke, gud, det kunne jeg også godt tænke mig at prøve. Det er der nok ikke så mange, der vil, men der er jo nogle mennesker, der godt kan lide at få et blåt øje en gang med. Og så er der de fleste, der vil tænke, gud, det vil jeg prøve at lade være med at gøre. Det kan man jo ikke lade være med, for nogle gange møder man nogen, hvor kroppen tager magten, ikke? Og så kan man jo ikke selv bestemme over, at man skulle ligge der på ryggen. Bare en numse, altså det er jo bare noget, der sker, ikke? Men jeg har i hvert fald, jeg har lavet den forskning på egen krop, og så det er dokumentationen, og så er det simpelthen bare, tag det, hvis I kan bruge det. Jeg ville selv godt have vist noget af det der, da jeg var yngre. Så det er sådan en lukk, hvis det gik gennem mening. Det gør det helt usynsomt. Men Heller, jeg tænker, når man læser din bog, ja, så er der jo faktisk også nogle regler, som gør, at man, det er ikke så meget noget med, hvad for et problem man måtte have. Det er faktisk også en måde at glæde sig over nogle ting i sit liv. På. Ja. Ja. Kan du sige noget om det? Ja, det vil jeg gerne sige noget om. Jamen, det er jo også derfor, der er glimmer på. Og det er jo også derfor, der er en papier-mâché-gris udenpå, som Aline Bertelsen har lavet så smukt. Det er hende, der har lavet omslaget. Og, altså, det her omslag er meget repræsentativt for, hvad der står inde i det bog. For det handler også meget om, at der er virkelig rigtig mange ting i vores liv, vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. Altså, der er simpelthen nogle ting, der bare er vilkår, og det bruger man jo meget energi på. At kæmpe med sit lyssværd, når man er ung, så vil man gerne lave op på tingene, fordi det skal og vride armen om på tilværelsen. Og det er altså erkendt, at det kan man simpelthen ikke, og så når man ikke kan noget, så må man låne. Og så må man blive bedre til at kigge på de ting, som er foran en. Der er rigtig mange ting for øjnene af os, altså lige for øjnene af os, som kan være svære at se, især når man er over 40, for så kan man ikke se det der lige foran en. Man kan se det, der er langt væk, for armene er alt for korte, man skal have kæmpe læsbriller hele tiden, som også bliver væk. Men det, hvis man kan ligesom øve sig i sit liv på, og det er, altså det er simpelthen nummer to regel, tror jeg, det glemmer regel. Man kan øve sig på i sit liv, på at blive bedre til at se det, der er omkring en, som gør en lykkelig og glad. Og i starten, så er det sådan, altså det er jo simpelthen ligesom at træne en muskel op. Som jeg har hørt meget om, at man kan. Men altså, at man simpelthen kigger på det, der gør en glad. Og nogle gange er det jo bare en vinterblik. Og nogle gange er det bare, at man ikke kommer for sent på arbejde, eller at der er nogen, der siger, at du ikke ser lige så træt ud, som du plejer. Eller, når det sker, så tager man den oplevelse, der har gjort en glad. Et lille barn, der tager en i hånden og siger, du er sød, eller hvad det nu er. Glemmer på. Det hælder man glemmer på. At nu taler jeg i syv. Symboler. Nej, men altså, vi tager det, og så dypper vi det i glimmer. Fordi når noget er dyppet i glimmer, så fanger det øjet, ligesom den der parmesan. Så fanger det øjet, og så reflekterer det lyset. Og det her, det handler om lys. Altså, det handler om noget lys, dybest set, fordi der er så meget mørke, både udenfor, men også nogle gange inden af os selv. Så vi skal have noget, der ligesom fanger lyset og reflekterer det og sender det tilbage i hovedet på en og også i hovedet på andre mennesker. Og derfor så er glimmerreglen, det er, at vi dypper det, der gør os glade i glimmer og stiller det op på kaminhylden. Og der er ikke nogen, der har en kaminhylde, medmindre man bor nede i den store rundkørsel dernede ved Amaliegade. Så har man ikke, ellers er der ikke nogen af os, der har en kaminhylde, det ved jeg godt. Så har vi en psykisk, mental kaminhylde, hvor vi stiller de ting op, der gør os glade. Og når man så skal gå i seng om aftenen og ligger der, og kan huske, man kan altid huske, at der er nogen, der har kørt ind til sidespejl af. Og man kan altid huske, at man er blevet kaldt ind til chefen og fået at vide, at nu skal du simpelthen en tur på Majorgården, for nu går den ikke længere. Du har opdaget, at du drikker vodka ude på toilettet i frokostpausen. Selvom du tykker med at spise persille, vi har set det. Nu skal du på Majorgården, vi betaler. Eller hvad du altid siger, til et eksempel. Det kan vi altid huske, når vi kommer hjem. Det kan vi altid huske, når vi skal sove om aftenen. Vi kan altid huske det onde, for sådan er vores hjerner. Vores hjerner er gearet, vores stillende hjerner er gearet til, at hele tiden have en stor fornemmelse af,
at der kan være farligt og potentielt til livstruende. Så det er der ikke, det skal vi ikke bruge energi på. Det kommer af sig selv. Men det vi skal bruge energi på, det er at reflektere og over det, der er godt. Og der er altid noget, der er godt. Det kan godt være, at der ikke er noget. I starten er der måske ikke noget kæmpe godt, men så er der en lille bit, og man træner det op ved at tage de små ting, og nogle gange er det bare det der med, at der er tilbud, som jeg bruger det samme, ikke et dårligt eksempel her, så er der tilbud på tre kanelsnegle, hos Meyer for 175 kroner. Gemmer på, det er faktisk billigt. Gemmer på op på kaninhylden, så bliver det bedre og bedre til. Det sidste bliver det sådan en praksis, man dyrker omkring, at det er jo ikke noget med at stå, og jeg ved godt, vi ikke, og selvfølgelig kan man gå ned i 10 butikker og købe noget glimmer. Men det der med, at det er mere en sådan psykisk praksis, at vi lige reflekterer, stopper op og fejrer det, der gør os glade, fordi det simpelthen er noget med, at jeg kan huske, at jeg engang var hos en psykolog, som sagde til mig, at du har ikke nogen krop i dit kar. Det lyder jo også ulækkert. Du har ikke nogen krop altså, i dit store kar, hvis vi tænker os en stor, flot træ. Kar, som en eller anden bødker har lavet. Og så kan der være en prop i, fordi ellers løber, hun sagde, alt det gode løber ud. Hver gang du har haft en succesoplevelse i dit liv, eller eller andet, der gjorde dig glad, så løber det bare ud. Du kan ikke huske det, så du har lige sådan en fornemmelse af at være tom. Og det var noget, jeg fik at vide, da jeg var sådan, måske 30 eller sådan 28. Prop, der skal være en prop i karret, så vi kan akkumulere glæde, fordi glæde er jo på en eller anden mærkelig måde en mangelvare, selvom vi lever i et velfærdssamfund, hvor der rigtig mange muligheder, så glæde. Vores hjerne er ikke gearet til at være glade. Vores hjerne er gearet til at være bekymret og opmærksom på det, der er farligt. Så derfor så glimmer på, prop i karret, glimmer på, og så bare stir på det, der gør, når man er glad for noget, stir på det. Sig det til nogen, skriv det i dagbogen. Post det på Facebook. Lærer jeg med det? Nej, hør mig ikke, men altså glimmer på. Du klokker faktisk jamen det bliver for rigtig faktisk. Har du fået lov til at fortsætte? Om det er godt for dig, der er faktisk mere. For det man glemmer på, det er også en anden praksis ting, der man kan øve sig i. Det er noget med at flytte fokus. Vil du måske fortælle lidt om bomuldsreglen? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Det er, og den synes jeg, altså, det er en lille bitte dum regel. Men den er meget god, fordi når man kommer, hvis man skal bare lige lære den udenad, og så kan man bruge den i mange andre tilfælde end selve bomuldsreglen. Bomuldsreglen er i al sin enkelhed, at vi får det jo tit, så i hvert fald i parforhold, er det inde i mit hoved, eller er det også i mit, altså den rygge, ja, er det værre faktisk, ja, et slag, eller en sæk, der står og ganger. Op hos naboen selvfølgelig, det er jo ikke sådan lidt. Op hos naboen, mens man selv ligger helt rasende, stiger på sin mat, fordi, og nu kommer bomuldsreglen. Stiger helt rasende på sin mat, fordi vi bliver nødt til at rejse mig op, og skal vise noget. Fordi, altså når man lever et par forhold, det kan vi så godt indrømme, så er der jo ting med den anden. Også ved os selv, men det er jo det er noget andet. Og det er også på en anden måde, fordi det er på en måde lidt mere, kan man også bedre forklare. Når vi gør et eller andet, og nu snakker jeg ud fra kvindernes POV, fordi jeg ved ikke noget om at være mand. Altså, jeg aner ikke noget om at være mand, for jeg har født vokset op uden far, uden brødre. Jeg har aldrig forstået. Jeg vidste ikke, der var noget, der hed forhud, før jeg første gang jeg så en. Nå, gud, hej. Så jeg ved virkelig ikke noget om mænd, eller det, hvad jeg gør nu. Det vidste jeg ikke, da jeg var ung. Og jeg husker, jeg havde nogle veninder, som godt vidste noget med, når nu kommer far hjem, og så begyndte jeg. Gå moren og rydde op og løb rundt og tog læbstift på, og nede med nogle tøfler, der skulle varmes foran kaminen, nu overdriver jeg. Men altså, det der med, så kom der en stemning hjem, og så nu kommer far hjem, og jeg var sådan, og så tog jeg bare hjem til min egen enlige mor og min lillesøster i vores lejlighed der. Fordi det der med fædre og mænd, sådan, det var altid noget med nogle folk, der blev lidt stresset, når der far kommer hjem. Så derfor så, der så bliver kønsmoden og voksen af det der, som ligesom skal interagere med mænd, er fuldstændig på bar bund og kommer til at begå et hav af fejl. Og en af dem er, at jeg for det første tror, at mænd tænker på samme måde som kvinder, hvilket jeg reelt troede indtil jeg var næsten 40. Jeg troede bare, at de ikke forstod, hvad man sagde, eller når de spurgte, hvad tænker du på, og jeg så nægtede selvfølgelig at svare, for det vidste de udmærket godt. Troede jeg. Jeg troede det virkelig. Det var ikke, fordi jeg var ond og psykopat. Jeg troede, de godt vidste. Nå. Men så fandt jeg så ud af, at det er helt forskelligt. Og når man lever et parforhold, så gør vi hver især noget forskelligt,
som den anden formentlig bliver sindssyg af. Mænd er så lidt sødere, synes jeg faktisk, over for kvinder, og kvinder er for mænd, fordi når mænd ser, altså vi bliver jo rasende kvinder, vi bliver tit rasende, når der står på noget bomuldsregel, fordi vi kommer ud på badeværelset, og så ligger der en vådt håndklæde på gulvet, og så, altså hvis man nu for eksempel har startet med at sige, kan du ikke hænge de våde håndklæder op, det har man så sagt nogle år. Og så bliver det ved med at hænge, det ligger der, det bliver ved med ikke at blive hængt op, det bliver ved med at ligge der, ikke? Så begynder man at lægge til, så kommer der følelser på, ikke? Også allerede inden for en uges tid, det er ikke engang, vi har et godt ord. Der kommer følelser, fordi det er håndklæde. Der kommer følelser, fordi det bliver en aktiv handling. Du smider et vådt håndklæde på gulvet, fordi du ved, at jeg hader, når jeg kommer ud, og så ligger det, og de bliver jordslået, og de er fra Georg Jensen, og vi har fået dem af min mor, og de koster dem for, og nu ligger de og bliver jordslået. Og så bliver de sure og lugter surt, og når man vasker sig, tør sig i hovedet med et vådt håndklæde, eller med et håndklæde, der har været vådt for længe, så lugter det surt. De kender godt den sure lugt. Man får på kinderne, så skal man ud og bade igen, og man lugter surt over hele kroppen. Og vi skal ikke have sure håndklæder, så du skal samle håndklæderne op og hænge dem op, for ellers så bliver vi skidt. Altså nogle gange ender det jo der. Og så har jeg fundet ud af, at for det første kan mænd ikke gøre ting, som kvinder beder dem om med en væsende stemme. Det kan mænd ikke. Og det er også heldigvis, for ellers så kunne vi bare gå rundt og væse hele tiden. Det gør vi jo ikke. Nej, men altså, fordi hvis kvinder væser af mænd, så minder vi mænd om deres mor. Og når noget med deres mor, så får de bare lyst til at stikke til søs. Så hvis man gerne vil have mænd til noget, så kan man ikke væse. Og hvis man gerne vil væse og tale med mors stemme, det kan man også godt. Man kan også nogle gange godt få sin vilje. Men alt blodet løber væk fra kønsorganerne hos mænd, hvis deres mor, hvis fornemmelsen af deres mor, overhovedet er i rummet. Og det er jo godt, meget godt ting, fordi du tænker, hvad gør man i stedet? Nej, det går ikke, vel? Det er noget med, hvis man er noget med at beskytte generne mod incest. Nej, men så derfor så skal man ikke tale med mors stemme. Så derfor, når man kommer gående, ser jeg godt, hvis man er en af dem, der har det sådan, det kan jo være med noget andet, det behøver ikke at være det godt, man. Men man kan nok godt finde en ting, som ens mand altid gør, som man bliver sindssyg af, og man overvejer at blive skidt på grund af, og hvad skal man sige til børnene? Man kan sige til børnene, at vi bliver skidt på grund af, at der blev et vold håndklæde på gulvet. Så bare glem det. Når der ligger et vold håndklæde på gulvet, og man kommer gående i passgang, helt dårligt, vinder vi øster, med hænderne, og man ser det, så mange af os reagerer med, at det er, og man skal lige stå sådan, og lave gispeværtrækning. Altså, jeg har sagt det utroligt, altså. Og så går der en masse ting i gang, og skal jeg lade det ligge? Jeg lader det ligge. Det kan man ikke, fordi så bliver det endnu mere surt. Og så samler man det op, og mens man er rasende, smider det i vaskemaskinen, og er måske sur noget tid. Og når man tænker på, hvor kort tid det tager at løse problemet, at man kommer gående, der ligger bare på håndklæde, samler det lige op og smider det i vaskemaskinen. Hvis man lader være med at lægge følelser på, hvis man trækker følelserne ud af det, så er det faktisk et problem, der kan løses på under 15 sekunder. Og jeg har en teori om, at problemerne kan løses under 15 sekunder, hvor der ikke er formueforskydning. Det er ret vigtigt, det vi har. Det er et problem, man dybest set kan tillade sig at gå ind i, fordi det er simpelthen, det har vi ikke tid til. Vi har ikke tid, vi skal bruge den tid på at være glade og gøre noget godt for hinanden, eller lave noget frivilligt arbejde. Og hvis man tænker, jamen skal jeg hver gang, skal jeg så bukke mig ned hver dag, 365 dage om året, skal jeg så bukke mig ned og samle det? Så kan man tænke på det som en form for øvelse. Man lærer at knibeøvelse, det er vigtigt. Det er vigtigt, både for nummer 1 og nummer 2. Og så bukker man sig ned, og så samler man håndklæder om. Hvis det ikke er nok for en, så kan man tænke, hvor er det dejligt, at der ligger godt håndklæde. Det betyder, at min mand har været i bad. Jeg har en mand, der går i bad. Hvor er det egentlig lækkert, at han går i bad hver dag. Men den kan også nogle gange være svært, når det som sagt er hver dag. Så er det ikke sikkert, at man kan stå for. Men det, man kan faktisk bare bruge glimmerregler og sige, jeg har en mand, der går i bad. Han lugter rigtig dejligt. Jeg har en veninde, som har en mand, som lugter så lidt solbær. Det kender jeg, den der solbærlugt. Og lidt løg, fordi det er meget, der går i bad. Jeg har en mand, der går i bad, glemmer på og på kaminolie. Man kan løse det med glimmerringen. Hvis den ikke virker, så bruger vi bomuldsringen, som er... Der ligger et håndklæde på gulvet. Som er vådt. Okay, hvad er et håndklæde? Et håndklæde er et stykke tekstil, som er vævet af bomuld. Bomuld er en blomst. Altså en blomst med en frøkapsel, hvor der kommer sådan noget lidt vandagtig masse, som så bliver karvet og spundet og vævet op i en frottévævning. En frottévævning, det er den med de små lykker. Hvis man kigger meget tæt på et håndklæde, så er der rigtig mange små lykker. Men mindre man har købt håndklæde sådan i IKEA, så er der få lykker. Men hvis det er de gode fra Georg Jensen, så er der masser af små, der har rigtig mange lykker per kvadratcentimeter. Det er frotté, det er lavet af bomuld. Bomuld er en blomst. Hvorfor er det vådt
Det er fordi, der er et menneske, der har tørret sig i det, der har vand på, væde, vand, hvad er vand? Det meste af kloden består af vand, det meste af vores krop består af vand, hvis vi er velhydreret. Altså ikke om morgenen, men altså sådan løbet af formiddagen, når man bruger sin toning af vand, som skal lede. Det der er det vand, man skal drikke, hvis man er velhydreret, er cirka 75% af vores krop. Vand, hvad er vand? Det er H2O. H2O, to brintmolekyler, iltmolekyler, ja. Der ligger et håndklæde med vand på. Bomuld er lavet af en blomst. Væde af vand. Der ligger en blomst i vand. En mand har stillet en blomst i vand. Det er en han har stillet en blomst i vand. Ej, han er bare. Han ved, jeg elsker blomster. Så når han nok stiller ved et eller andet sted, kæmper på og op i en lyne. Og grund til, at det er meget vigtigt, det kan jo bruges på alt. Det er det der med, at vi tager følelserne ud af det. Vi tager alle følelserne. Det er ikke noget med, ej, min mand, han sidder og spiller poker om natten, og han må spille hele vores hus op og rette pensionen. Hvor er det skønt, han har en hobby. Det er ikke på den måde. Og det er derfor, det er vigtigt med formudskydning. Et problem, der kan løses på under 15 sekunder, som involverer noget muskelaktivitet, det er ikke et problem. Og det løser man med bomuldsreglen. Og vi har jo alle sammen nogle ting. Og så skal vi også huske en anden ting, det er, at forskellen... Og det er ikke fordi, at vi... Selvfølgelig skal vi samle vores... Hvis i den udstrækning, man kan, skal man samle de våde håndklæder op. Men det er også fordi, jeg har opdaget, at vi begår cirka lige mange fejl. At det er jo egentlig også meget skønt, at det er så demokratisk. To køn. Vi begår cirka lige mange fejl. Men kvinder italesætter mænds fejl mere, end mænd italesætter køn. Mænd siger ikke, skal det her brugte bind, du har lagt ud på kanten af badeværelset, skal du bruge det til noget, eller må jeg smide det ud? Det gør de faktisk ikke. De tager det bare og pakker det sammen og smider det ud. Vi går rundt og skal den her, som du har stillet ude i haven? Er det færdig med den? Eller noget? Nej, okay. Nå, så tager jeg den lige ud og smider den ud, skal vi sige. Og derfor så tror vi kvinder, at mænd begår mange flere fejl, fordi alle deres fejl bliver italesat, og mænd er faktisk virkelig søde til netop bare lige går over, og netop også når man har prøvet ned i bukserne, i underbukserne, så går de bare lige over og trækker den og lader som om, at de støder ind, trækker den. De siger det ikke højt. Og derfor så har vi den her mærkelige idé om, at de begår mange flere fejl, end vi begår, og at vi er nødt til simpelthen at italesætte dem for at få det stoppet. Puha, det var bomuldsreglen. Det var undskyld. Nu er klokken to. Det er faktisk en kort regel, når man læser den. Men det var bare så langt, fordi det er skidt for at vise. Men den er meget god i forhold til, at man kan bruge den på alt. Altså det der med, når ens mand har barberet sig. Min mand har barberet sig, så tørrer han alle hårene af vasken. Og han er meget ordentlig, min mand faktisk. Han ligger faktisk i det våde håndklæde, han ligger næsten sammen. Men så når han kommer ud, så ligger der, så når han har barberet sig, eller trimmet sit skæg, så kommer ud på badeværelsen. Og så ligger der hår over det hele. Der ligger i hvert fald nogen, der ligger, fordi han glemmer et sted om bag i væsken. Så står jeg så lidt og kigger på dem, og i starten, det er så flot, i starten så råber skat. Det skal vi også passe på, det med skat. Den måde, vi bruger ordet skat på, for der er mange, der råber skat. Skat, så der er mange mænd, der tror, at skat er et ubehageligt ord, et negativt ord. Så det er ret vigtigt, at der ikke lige sagde skat, eller skat, skat, skat. Det er, når de skal have pizza. Og skat, det er kun lige herude, der er ikke noget af jer, der ikke bare kigger banken fra sagt på hovedet. Skat, kom lige herude, skat, kom lige herude. Og så næste gang, du barberer, det gider du så ikke at komme med sig til at sige. Gider så ikke lige at sørge for, at hårene er væk fra, altså siger jeg, som efterlader. Nu har jeg ikke min frustration længere desværre, for ellers så har jeg efterladt de fineste steder på køkkenbordet. Underbukserne ligger og knaser, når man træder på dem. Nå, men så siger det der til ham, og så mens jeg siger, at skat, og det der alt det der hår, for så meget var det heller, at han virkelig brugte mig, så hører jeg mig selv, og så tænker jeg, hvad fanden er det her for noget? Altså, det tog længere tid. Altså, hvis du skal omregne det i mandetimer, og så i indkomst, og før skat og efter skat og sådan noget, så kunne jeg bare have taget sådan en vandrondel og dyppet den i vand, og så lige gjort sådan her.
og så havde det hår været væk. Men jeg ville hellere stå og lave annonce og råbe, og han skulle gå hele vejen ud, og man kunne have nået at købe et eller andet nettet på det tidspunkt. Og det er bare det der med, bare løs det. Bare løs det. Lad være med at rette rundt og dress it up. Altså det der med, at vi giver det en masse energi. Alle de der problemer, som kan løses på under 15 sekunder. Bare løs den. Og det plejer altså sådan ligesom at finde et leje i parforhold. Det er ikke noget med, at den ene så lige pludselig er blevet til en gulvklud, og den anden er bare render rundt og smider våde håndklæder. Det løser sig altid, det finder en leje, hvis man ikke fodrer det og vander det og giver det alt for meget energi. Så derfor har jeg skrevet formålsregler. Og det gælder faktisk for os for hår, skæghår og bræt, et toiletbræt, der ikke er blevet slået op. Hvor lang tid tager det slået? Det tager endnu kortere. Så er det problemet løst. Jeg har også tænk engang, vi så op på et problem, der er løst her. Klak. Altså, så er du klar, der er ballade i Mellemøsten, ikke? Nå, jeg tror, det var ordentligt. Det var ordentligt.